Velkommen til. Vi skal lige arbejde lidt med cirkelværktøjet i den her, bare lige sådan lige lidt grundlæggende. Nu skal jeg lige se, om jeg kan ramme den der, det kunne jeg godt. Jeg starter med at fjerne mine akser og mit gitter. Jeg ved godt, det er mange, der godt kan lide at have det fremme, men hvis jeg skal tegne det korrekt, så kan jeg lige så godt få det fjernet, for så forstyrrer det ikke. Jeg har mine cirkelværktøjer her, i hvert fald nogle af dem. Den første, jeg vil bruge, det er den her cirkel ud fra centrum og punkt. Jeg tegner bare lige en vilkårlig cirkel. Og så kunne jeg tegne radius ind, og jeg kunne også tegne nogle hjælpelinjer, jeg kunne også tegne diameter ind. Et andet værktøj, vi kan bruge heroppe fra, det er for eksempel nummer 2, cirkel ud fra centrum og radius. Så klikker jeg på centrum, og så fortæller jeg, hvor stor radius skal være. Nu skal den være 2, og så tegner den. Så ved jeg, at radius den er 2. Jeg vil lige vise nogle af de andre her. Man kan også tegne en halvcirkel. Den synes jeg ikke så tit, man har brug for, men det kan være, det den type opgave, jeg laver. Hvorimod den, der hedder cirkelbue, den synes jeg er rigtig god i mange tilfælde. Der klikker jeg, og så nogle gange kan man komme i tvivl om, hvad rækkefølge skal jeg klikke. Så kan man lige køre musen op over. Så skriver den klik på centrum, og derefter på 2 punkter på buen. Og jeg klikker på centrum, så klikker jeg på det ene punkt, og så kan jeg køre opad. Hvis jeg nu gerne vil have lavet en bue, som ligger modsat den der, så skal jeg lige huske, hvor vej det er, den tegner den. Fordi hvis jeg nu siger, at den skal tegnes den vej, så klikker jeg på centrum, og så hvis jeg klikker dernede, så kan jeg ikke køre den vej op. Den vil altid dreje den vej rundt. Så den bliver jeg nødt til at tegne og sige der, og så skal jeg starte derude, og så kan jeg køre ned. Man har også mulighed for at lave et cirkelbue ved hjælp af 3 punkter, eller cirkeludsnit. Hvis jeg nu lige vil have lavet, dele den her lagkage op, så kan jeg gøre det sådan der, og jeg kan lave et stykke mere, og så kan jeg blive ved. Det var bare lige de få elementer, jeg har lyst til at vise jer i cirkler nu her i den her omgang.